Mads Willumsen, vi er i gang igen efter julepausen. Hvordan har det været at komme i gang? Jamen, altså rigtig dejligt. Det har været en lidt længere ferie, end man har været vant til. Så vi er jo startet lidt senere, end hvad vi sådan har gjort de sæsoner, ellers har været her i klubben. Men det har været dejligt både at holde ferie og komme lidt væk fra det hele. Det har været et hårdt år på mange måder, både for klubben her og for alle andre. Så dejligt at komme lidt væk, men så begyndte man også at savne fodbolden. Så det har været dejligt at komme tilbage og se gutterne og ja, komme forholdsvis godt i gang. Christian Hørby, vi er i gang med opstarten efter vinterpausen. Hvordan har det været indtil videre? Jamen altså, det har været godt. Det har været hårdt, og sådan er det jo. Sådan skal det være en opstart. Men jeg synes faktisk, at det har været super fedt. Og dejligt at komme tilbage efter en lang og fortjent ferie. Så det har været super. Ja, og nu går opstarten jo i gang og frem mod de ting, vi kan ændre på her i foråret. Der var bip-test i dag. Hvordan gik det? Jamen, det gik jo meget godt. Altså, det gik som forventet, ikke? Bøge blev allersidst, og jeg blev først, så det var dejligt, og det er jo sådan, som det plejer at være. Men ellers så synes jeg faktisk, at folk var godt løbende. Altså, nu har vi lige haft et par testdage, eller hvad man siger, lidt problemer med banen herude i forhold til at kunne spille helt, så vi har skulle løbe en del, og der synes jeg bare, at folk har set skarpe ud. Det er ikke altid, man ser, når folk har haft næsten en måneds ferie, at alle kommer lige godt tilbage, men jeg synes faktisk, at det har været et positivt billede, og jeg tror også, det er det, tallene de lige viser, at det hele ser faktisk meget godt ud. Og i dag, der var der jo bip-test. Hvordan gik det? Jamen altså, så vidt jeg kan se på resultaterne, så bliver jeg nummer 3, og vinder det heat, jeg er med i, så jeg er fuldt tilfreds. Man skal stå tidligt op, hvis man skal følge med Willumsen og MP i sådan en test her, men altså, jeg er fint tilfreds. Så god start, må man sige, og selv dem, som man måske kunne tænke hang lidt bag efter Poul og Imet og de her, som har været ude i hele efteråret i hvert fald, Dietzson og sådan nogle, de var godt med, og det bliver vigtigt, når vi ikke har så mange spillere, så dejligt, at alle faktisk er med. Det er vigtigt til sådan en kort opstart, at folk er der i hvert fald sådan rent løbemæssigt. Så skal vi have bygget en masse bold på efter, men dejligt. Så du har brugt juleferien fornuftigt? Ja, jeg har trænet en masse, men også holdt ferie, fordi det følte var tiltrængt, da sæsonen var rigtig lang her i efteråret. Men jo, jeg har holdt mig selv ved lige, og det synes jeg også, man kan se ud på banen. Så jo. Var det tiltrængt lige at få lidt pause? Ja, det synes jeg jo. Altså, man kan sige, at midtvejs her i året, der skete det værste, der kan ske for en klub som vores, at rykke ned, ikke? Og det tog i hvert fald hårdt på rigtig mange, og ja, så kom vi lidt, hvad skal man sige, lidt vakkelvognet i gang her i efteråret, og har jo kæmpet lidt med at finde det Hobro, vi måske sådan kender. Dejligt med ferie, dejligt at komme lidt væk, men også en kæmpe sult for at skulle opnå noget nyt med den her klub.